Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi noget custom sammen med Bimses Discord. Og det er udmærket. Det gik ikke helt, som vi forventede. Det er sådan noget Skybase-only, tænkte vi, at det skulle være. Sådan, at man kunne skyde folk, når man er oppe i Skybase. Og et Skybase, det er, når man er 10 sådan builds over jorden, cirka. Så bare lidt regler med ting, man ikke må bruge. Man kunne bruge shotgun til at skyde med, for eksempel rigtig spleef. Rams på samme måde. Så skal man helt tæt på. Altså, man bruger sin pickaxe selvfølgelig. Så det er kun shotguns, sådan lidt eller close encounters uden jetpack. Problemet med det var bare, at det endte ude i heal-offs tit. Jeg tror, hver gang nogen med vand. Jeg prøvede også selv på det en af gangene, fordi jeg havde ikke rigtig noget at gøre. At det er sådan noget heal-off, man er ude i. Og det var ikke det, der var mening med det. Altså, det var sjovt nok alligevel, men det var ikke helt det. Vi håbede, at der skulle være lidt flere skybase fights, end der blev. Men jeg tænker, at jeg klipper det sammen til en lille video, så kan I se, og ja. Når vi laver de her customs, så er det ind på Bimses Discord, så hvis I ikke allerede er medlem der, så er det en god idé at gå derind. I kan gå ind på Bimses kanal, så har han en link til sin Discord i din beskrivelse, jeg er ret sikker på. Så kan I være med, når vi spiller customs. Ja. Lad os pakke om gang. Dårlig stil. Nej. Jo, er klokken så meget? Hej, direktør. Ej, du er i god tid, Paul. BAM! Ja, det er jo en fejl, at du vælger lille. Jeg skal lige have min midt til. Hvad skal de finde? Du er sur. Du er sådan en sur smiley. Lad os gøre den. Kan du hive mig ned, eller skal man selv til at gøre det? Jeg kan godt hive. Tak. Hiv i kønne. Ja, hiv mig. Hiv i kønne. Er jeg blevet hivet i? Ej, ja. Stop, det skal du ikke sige. Undskyld, er det, ja. Det var noget internt. Det er jeg. Yes. Hej. Og det var kønnen, der skrev autografer. Nå ja. Det kan vi lige... Hvor er paint hen? Okay. Og dagens regler bliver forklaret af... Saki. Nej, det er aldrig mig, der forklarer regler. Jo, det er aldrig... Bimsi, det er du altid god til. Og... så finder jeg dem. Jeg finder dem, hvis det er på den måde. Du finder reglerne, og så fortæller du dem. Der er kivet 4 players. Nå ja, det er en rookie mistake. Du har ikke sad i kødet. Det er squat med fedt. Ja. Yeah. Det er det, jeg skulle til at sige. I skal, ja. Det retter jeg simpelthen lige. Og I skal ikke købe med fedt, fordi så får I teammates, og det vil I gerne. Fordi så er der større mulighed for, at I vinder, og det vil I gerne. Og de kan reboot jer. Og men det hvis... vil I... Så I køber... Men der er jo større chance for, at vi vinder, hvis de ikke har fedt. Ja, men vi vinder, det gør. Kom ind i gamet. Spiller Skybase only. Det betyder, at man kun må skyde folk med shotgun. Det er det eneste våben, man som sådan kan nakke folk med. Ja, det er det ikke. Men det er det eneste våben, man må bruge til at skyde folk. Og split folks rampe og sådan noget. Det er kun det. Så må du kun skyde folk, når du er oppe på en skybase. Og det er sådan cirka, lad os sige, jeg ved, 10 bygninger eller sådan et eller andet oppe i luften. Ikke? Det er sådan, så man må ikke rigtig fight off spawn eller noget. Der må man godt bare lige gå og loot og chill. Ikke split main ramperne. Så når folk bygger op til de endelige skybaser, så må du ikke bare gå hen og spleefe ned. Du må godt spleefe, når de er oppe i luften, floorsen og sådan noget. Men ja, det er som enten med pickaxe eller med din shotgun, ikke? Du må spleefe med, så du ikke bare står og skyder mod. Du kan bruge nogle mythics. Nogle af de våben. Og... Man må godt bruge biler, men man må ikke bruge både eller helikopter. Vi må gerne bruge crash pads, shockwaves og portafort. Men igen gælder reglerne, om man ikke må spleefe med en ramper. Der laver jeg simpelthen lige en ny regel. Man må ikke bruge nogen form for fisk. Fordi sejlerne er med, okay, god idé. Allerede snakker om at bruge heal-off. Godt nok, ja. Sejlerne... Alle må bruge fisk ud. Nej, okay. Ingen fisk. Man må gerne bruge sådan normal healing, som shield og medkits og bandage, altså, men ingen fisk. Det, man skal sige, det er, at man vinder nok, hvis der man står low hele tiden, ikke? Men... Kom nu op og fight. Man bygger op og hygger. Det er for vildt. Altså, vi kalder den i løbet af de sidste zoner, hvornår der er man godt må fight dem, der er nede low. Fordi det må man godt på en anden side. Det er squats med fælde. Der er 51, der er kivet den her. Så de er jo åbenbart ikke os, der har lavet den vejl. Det er jo jer. Okay, den her en gang er det måske ikke lige Bimses skyld, så. Nej, det er det. At når der er 51, så er der 8 personer, der ikke kan finde ud af det. Spørg mig noget. Ja. Må man gå... Nå, okay. Så jeg spørger ikke. Vent. Nej, fordi I har ikke engang til at se det rum. Nå. Nå, okay. Nå. Det er derfor, at Saki er forvildt. Nå, det er derfor. Kan du se det nu, Saki? Hvad vil du sige, Kønne? Må man godt skyde henchmans, uden at være oppe i en skybase, hvis man vil have deres combat? Må man gerne skyde henchmans? Ja, jo. Ja. Lad være med at klage ud som henchmans, for så bliver jeg skudt, okay? Vi må gerne skyde henchmans. Okay. Meget komplicerede regler i forhold til, hvad vi plejer at køre med. Ja. Yeah.
gå rigtig, rigtig, rigtig. Altså, det kan næsten kun blive godt, hvis I bare lader være med at skyde med AR og sniper og sådan noget. Så skal det nok blive godt. Ja. Så. Og hvis I laver en fart til banner, vi er bare for evigt. Det er ikke noget, ikke noget stort ud af det. Nej, det er jo ikke noget stort. Nej. Det er bare et permaband. Mm. Medkit heal off. Nej, på... Lad være med at heal off. Er I på fæld? Nej, vi er ikke på fæld, fordi vi er seje. Vi hvad, er sammen. Hvad er isfisk? Mit spil crashed igen. Hvem så? Oh my god. Nej, altså, vent nu. Ikke liv, ikke liv, ikke liv. Det kan være, det kommer. Det kom. Okay. Nej, nu starter den. Det når vi. Åh, oh, nej. Der er fuck. Ninja. Helvede, der er det i forskellen der, det har min dame. Jeg er klar på, at jeg rammer. Danmark bygger. Dum væk. Jeg nåede ikke set. Okay, hvor lander vi, drenge? Vi lander i Dirty Dots. Vi skal ikke være bange for at dø og spawn, kan man sige. Nej, præcis. Let's go. Vi lander, okay. Ja, åbenbart. Jeg ved ikke, hvorfor Kikau hopper ud. Altså, han fatter jo åbenbart ikke. Jeg har vundet en lama! Yes! Okay, den... Det er vores. Den skal vi hen til. Vi skal bare farme hjem. Åh, oh, shit. Ja, det er jo skudt på. Ja, det er jo, det er jo dem der. De følger ikke reglerne. I skal nej, op i en skybase. I må ikke bruge harpun, nej. Nej. Shotgun er det eneste. Shotgun er næste af de to eneste ting. Ja. Ja. Jeg ved ikke rigtig, om der er sådan et switch til David, når man tog. Boys! Det tror jeg, der er. Nee. En mere! En dobbelt lame! Oh. Det er sgu rigged. Der er faktisk sagde dirty. Hvad er der lavet cirka? Nå. Må man bruge gascans? Det er jo lidt samme som firetrucks, de sætter også bare ild til hele lortet. Okay, vi må ikke bruge gascans. Vi ved det. Nok, men jeg kan godt lige gøre det lige om lidt. Der er boogie bomb. Den kan, skal jeg kaste en boogie bomb til dig? Lol. Vil du have dem? Var der nogen ekstra shotguns? Bare låst, eller hvad? Ja. Den. Ekstra shotguns, hvem mander du? En shotgun. Okay, der er helt henne i den bygning. Der ligger den grå, og der er en upgrade station derinde, som du lige kan upgrade til. Deromkring, hvis det ikke nogen har taget den, så er der en blå pump. Den har jeg taget. Okay. Jeg har splash. Hvem så? Kæmpe hatter. Jamen altså, hvad laver? Hvem så, kan du fucking sige noget? Okay, han gik ind. Jeg havde ramt min mute-knap. Ja, selvfølgelig havde du det. Ramt din mute-knap. Oh my god. Åh nej, Luf. Ej, det var ikke godt. Ah shit, ej mand, det her. Nej! Bimse! Bimse! Jeg løber, hej. Åh, det er Iron der her, noget derfor. Det er det her Bimse lige sagt. Åh oh, nej. Ah shit. Hej. Bimse. Skal vi ikke spå, når I kommer ud? Jeg farmer lige en lille smule match, jeg har ikke så. Ja, vi går op, så farmer vi match. Ja. Vi er også dybt inde i næste gang. Ja. Er det Sejleren? Det er Sejleren. Han sagde, at han ville solo-queue. Er det Sejleren? Ja. Skal ikke have lov til at åbne. Han sagde, hvad er det? Havde vi crash pads? Ja. Åh oh, nej. Jo, hvor det rammer. Der er et sted. Nej, jeg rammer ikke. Sagi! Ah, det kunne have set undeligt ud, ikke? Oh my god, ja, okay. Der kommer to hold nu med en bil. Nej, for de må godt skyde her. Der er også nogen deroppe. De kommer op og ramper dem herovre nu med en bil. Ja. Er det også? Okay, løb. Run! go! Ja! Det var lige sådan der. Er der boogie bombs? Smadrer den bare igennem alt, eller hvad? Hvem er det, der er boogie bombs? Holy shit! Jeg havde ikke plads til dem. Ej, en eller anden... Oh my god, kunne det er en rookie mistake. Ja. Yeah. Kunne vi altså have domineret nogle biner? Nå ja, det er rigtigt. Er der view distance på det højeste i det her? Nej. Jo, jeg kan se alle skybases over alle. Ja, jeg kan se lidt mere nu. Det ja. Vi skal bygge det op. Det er et mand, det er fire mand holdet. Hvor langt kan man ramme fra? Man charge, kan man ramme herfra? Nej, det kan man ikke. Mater. Åh, nej. Eller de er shockwaver, tror jeg. Åh, nej, de boogiebomber! Nej! Go! Jeg ramte en 5, let's go! Sådan. Han bouncer ned. Det kører en bil dernede. Må man godt first one, når de ligger nede på jorden? Der kommer en over nordøst. Der er på vej over med os. Nej, det ved jeg ikke lige. Jeg skulle nok have bokseren. Der kommer en bil op. Jeg spørger kønne. Sætter mig på siden af.
Jeg er inde. Går du ud? Nej! Ja, nej, jeg rører med ned. Åh, nej. Men I rører os ned. Åh, jeg ramte. Ja. Kakao, red mig. De må ikke skyde os nu. De må ikke skyde os. Nej, det er rigtigt. Hvor er Bimsen, han der? Okay. Hallo, det der, det er toxic. Det er kraling med toxic. Ja, så alligevel. Det må være Cylon. Ja, men det må Bimsen, så må man godt. Altså, skal vi ikke? Jeg har bare en fest hernede. Skal vi skal jo op igen. Så når vi er bygget op, så lige dem på jorden gerne fejl. Au. Nå, vi skyder overfra. Det der. Lige connect her, måske. Åh, der er noget, der er noget. Okay, det. Okay, så meget for at connecte det den. Wait. Wait, hvem er det, der har en combat? Har det en combat? Han skadede mig en hver gang. Kom derhen. Er vi klar? Det her, det er 100. I kommer til. Åh, oh, yes! Åh, oh, Kobe! Jeg ramte to. Har de noget at gribe sig selv med? Det havde den ene af dem. Han havde ikke. Men han blev wrestled. Ja. Nej, vent. Åh. Oh. Hvad? Ej, okay, yes, jeg skulle over. Ah. Nej, han hoppede ned. Der kommer en op af os ramme. Ja, der er bagfra. Det er det vores. Ja. Han kommer lidt nedad. Han er ramt hvid. Nok. Nej. Hey. Shit. Jeg er død her. Ja, okay. Nej. Skal jeg blive heroppe, eller skal jeg komme ud? Ja, blive deroppe. Vi kommer op igen. Nej, det er hacks. Kom tilbage med ham! Der er ikke nogen regler mod. Må man godt det? Må man godt bare stikke af med folk? Ja. Jeg får alene ud i zonen der. Hey, giv mig ham. Kommer han ind igen? Giv mig ham. Jeg ender med at dykke. Hvad fanden er det, han har? Jeg vil have min teammate igen. Vi vil have ham. Slip ham. Ja, der er en, der mangler at have mig her. Hallo, kan vi komme med nogle boogiebombs ret hurtigt? Jeg kommer ned til jer. Det er lidt spændende. Vi kommer op igen, men vi er... Jeg tager en squat. Okay. Men kan man stadig... Fuck, der er mange mennesker hernede. Jeg har ikke Stormsurge. What? Nå, vi er buff. Det er fint. Der er sgu Stormsurge. Ja, vi er buff. Vi er good. Der er en ramt før hvid. Han døde. Nice. Fik nice. Byggemand. Bup. Jeg har og der kommer en Aids. Der kommer en Aids. Fuck. Nej, der kommer en Aids. Er det ikke vores? Har vi et andet healer? Kun minis. Er Bimse 2 eller så ikke? Er det Bimse? Nej, ikke andet. Ikke første. Er der nogen over os? Jeg kan prøve at shockwave op. Vi skal op. Ja, jeg skal wave op. Op i hovedbomben. Kom. Det ramte ikke så meget. Det kan man godt kalde det. Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg er død. Nej, jeg er ikke død. Jeg er helt nede nu. Det var ikke lige det mest effektive shockwave. Nej. Ja, der er to lige for mig her. Det er sådan ikke, der er fedt. Jeg er død. Ja, fuck. Okay, han døder også ham her. Nej. MC, er du hush? Okay. Ja, masser der bliver nokket. De er højt op, der kommer jeg jo aldrig. Ja, de er højt op, men jeg tror måske, de er døde, tror, det er nede. No. Er det dem? Okay, de har tre bandageguns, det er ikke. Nej, to. Eller tre, jeg ved det ikke. Okay. Vi folk der er nede i bunden, vi skal kille lige så snart vi når til en af de sidste zoner, så må man bare nakke folk ned på bunden også. Ja. Fordi ja, der er for mange winger dernede. Yep. Det er Cylon. Nej, det er ikke. Er det? Ja, det var ham der. Jeg tror, det var ham der løb med... Oh my... Det var ikke fisken! Okay, Cylon må heller ikke bruge bandage... Nej, okay. Vi skal også have noget med, vi bare... Nej, det bliver ikke helt over hver gang. Det skal næsten være dem, der højst op, der bare vinder til sidst, ikke? I stedet for dem, der er sin sidste. Ja, nemlig. Men jeg ved ikke lige, hvordan vi formår at få folk med på det. Nej. Altså, kan vi snakke om, hvordan jeg blev kidnappet og bare blev kidnappet? Er det on logo? SMed kit og shield only. Det kunne måske være en mulighed, fordi... Altså... Bandageguns kan man sådan ligesom... Dem kan man bruge til ligesom at overleve. Det kan man ikke på samme måde med en med kit og bandage. Og... Ja, nej. Er det rigtigt? Skal vi bare bænde bandagegun? Og så fylder for meget inventory. Hvad fanden render rundt med det? Ja, yeah, true. Hvad så med kål? Så er kål jo stadigvæk... Så er det jo strong. Men der er ikke så meget af det. Nej, vi kælder bare, når vi når til... Cylon havde 60 kål. Så må man godt fejle lowground. Hvordan fanden havde Cylon 60 kål? Hvor er der så meget kål ind? Hvad? Cylon har nok skulle finde det. Ja, altså, det ser meget smiley. Skal vi lige se et replay her, eller hvad? Hvordan... Burde du skifte skins, eller er det bare...
Næste kode står der inde. Ej, det er Skype og Skybase. Ja, det tænker jeg. Ja, jeg skal ikke fucking tyvstjæles igen, altså. Det gider jeg ikke. Vi laver os rent. Hvis der er nogen, der tyvstjæler, man må godt nakke ham, der stjæler. Okay. Jeg buggede den her igen. Åh, oh, nej. Altså, det er, sådan, det er 50-50, om dine koder, de virker eller ej, Bimse. Oh my god. Jeg tror ikke, den virker. Ej, jeg sad forkert. Vi laver lige en ny kode, fordi jeg har lavet en stav på. Nå. Hvem har set den komme? Vent, er det fordi, jeg har caps på? No. Altså, hvordan rammer du din caps-knap så tit? Jeg forstår det ikke. Min edit-knap er tab. Forstår du det så? Edit på tab? Hvorfor okay. Edit du på tab? Hvad fanden? Hvad editer I på? E. E. Der bygger jeg. Hvad bygger du på E? Floor. Mener. Nej, men nu går jeg og tjekker, for jeg er ret sikker på, at jeg bygger på E. Jeg tror, du samler ting op på E. Ja. Kan vi bare grønne skins? Hvad så, hvis man ikke har et grønne skins? Så må du bare blive det der. Nej, på lige nu. Det her igen. Jo. Den er for god til at være den der. Hvad? Nej, jeg nåede ikke skift, tror jeg ikke. Nej. So bad. Awww. Det var faktisk mit første Fortnite skin, fun fact. Det var mit andet Fortnite skin. Mm. Og det var Lilla Tema, vi kørte med, ikke? Jeg købte det med. Lilla Tema, jo, det var Lilla Tema, jo. Ja. Nå, ikke skift. Lad dig lige coding, skønning gaming. Ja. Er vi meta-gamerne? Alt det nydeligt. Hey, du, dig der er mystik, du mødte, hvor den mand er. Jeg er der for, den er jeg væk. Hvor... Ja. Hvor er der en tank? Vi skal lige... Jeg tager lige en anden. Okay, det er ikke den her mere. Den har det ikke godt. Åh, hvad lavede du? Jamen, du fortsatte da bare, og så kørte den ind i tanken. Ej, men for helvede, drenge. Det er sgu da... men altså... Ja, det er det. Hvorfor Bimse er altid en milliard år væk fra? Ja, men lad os lige din næste. Kom her. Det er kønne, vi har en gave til dig. Ja, kønne han, altså, han kommer ikke. Oh. Altså, så. Jeg har fået en svamp. Det er også sundere. Den er en boogie bomb. Oj, og en guldne XP coin. Ja, den mister du så også efter gamet, så det er jo helt. Ja, hallo, lad mig lige have mit mumme. Okay, sorry. Det er sådan rigtig, du kan lige få 10 der. Ja, så skal du lige rykke bilen en gang. Nå, for søren da. Åh, den der. Nate, fordi at... jeg ved godt, det er sent, men... De ødels bliver bare ramperne, der er deroppe. Og så hvis du laver en Nate, så rører alle bare ned. Det gør Crash Patch også. Ikke på samme måde. Ja, jeg synes ikke på samme måde. Skal vi Nate altså, ud? Det kan vi gøre. Jamen, det, hvis du er high ground, så kan vi bare kaste Nate ned på folk, så er der en, der kan komme op. Okay, jeg synes, vi banner Nate. Så smider jeg min Nate. Jeg dropper min Nate. Jalland skriver, at de har lootet Stark, og de fik 4 guldpops. Oh my god, vi har lavet. Kunne jeg lave en lille aftale, sejler med, at du lige gemmer en guldpump et sted, som vi lige sådan tilfældigvis kommer forbi? Eller så finder vi ham bare at dræbe ham, så det ikke, ja, det er smart. Det er faktisk smart. Så kan vi også bare sige, at man går med first folk, når der er lige rundet fra Skybase'en. Så man godt må gå med ned hånden, hvis det endelig skal være. Jo, det kan vi godt. Hoppet lige, når du gjorde det. Og nej, hva'? Ja, det er så kan jeg miste lige bygge en ramp. Lidt at bygge med. Yes, nej. Det er optimistisk, men vi... Ja, har det med en bil. Oh. Men fighter vi? Det er billedet med det her. Ja, der er flere hop. Fighter! Der er jo en. Hallo, ham der. Jeg har ikke... Oh. En er crash pad. Jeg har lige glemt. Ja, det er billedet med det her. Nå, han blev kommet. Nok. Vi skal lidt ned herfra. Det her. Det er ja, det er det. Ja, de chaser. Der er en 100. Han er low, ham her. Han er virkelig low. Rocket en her. Nice. Ramt en 100. Det der... Damn. Cracket en virkelig low 1 HP, ham der... Det er en knockdown. Ja, det er ham. Jeg har 0. Der er en, der har brugt fire traps, det må man lage. Jeg har 2000, Mads. Der er en busk, der er cracked. Ramt 70. Åh, der er delay på, så han nok. Ja, 3! Han tror, jeg bruger meget, fast på, har vi mange skud? Jeg har 30. Nah, der er nogen lige under mig et eller andet sted. Okay, vi skal ind et år. Ja. Oh my god. Fuck. Jeg gider ikke mere. Jeg fik en! What? Oh. Nice. Ja, han ligger hernede. Var det ham under os? Nej, det var jeg tror, jeg kan nå. Helt billede med det her. Der kommer to hold ude fra... En shotgun, jeg lander lige på mig.
cracked. Nice. Jeg ved det. Læs på sejleren. Hehehe. Finish ham væk med ham. Altså, jeg havde ikke eldanset. Hvad så? Ja, som din mæste står og prøver at danse på sejleren. Ja, men det er vigtigt, ja. Det må du kunne forstå. Den ene ramte 100. Ej, de sagde ikke, at jeg kunne bygge lock. Nok. Hvordan løber de her? Nice. Ja, det er virkelig, det er virkelig nederen. Hvad skal vi så gøre sådan her? Spil ikke noget. Kom ned, kønne! Kønne! What? Bimse, ja. Hvad fanden er? Bimse, er du i syg hovedet, mand? De er fire jo. Jamen, det, du sagde ingenting, det person var i hovedet på ballen sammen. Jamen, jeg røg lidt ned igennem. Good. Oh my god. Yeah. Ja, ah, kønne, den har du. Tror vi det? Ja, ah, den har du. Oh my god, jamen. Og jeg har bare en milliard penge, jeg får igen væk. Lad være med at bruge bandage. Smid bandage-gunnen, hvis I har den. Der, man kan høre dem nede i bunden. Det må I ikke bruge. Så gør det. Så one-pop på en kølle. Der skal ædes mere. Der skal ædes meget mere. Det er lidt det, jeg havde. Kunne! Ja, yeah. Nej. Jeg vil sige, du vandt på high ground. Ja, det er rigtigt. Bandage gun. Nej, tager vi på en. Tager vi ja, på en. Ja, I taber på bandage gun. Ja, der er en mere. Et eller andet sted. Ja, men bandage gun, det var bandet. Det. Og lukkeren er nogle pussy. Ja, det er det. Hvad er den? Han havde korn, det er okay. Og æble og alt muligt. Ej, det er en anden plads. Hvis vi tager bandage gunnen fra, ikke? Og en første plads på high ground. Hvad sæson startede du i, Kakao? Det er helt i starten, men jeg kan sgu ikke bruge penge på det lort. Så det vil sige, du har ikke ham her? Nej. Jamen altså... Battle Pass sidste efter. Det er jo en fejl, kan du godt se. Det er en fejl. Kæft, vi er flotte. Nu er det sgu kønnet, der skiller sig lidt ud. Jamen, hvad fanden... Hvad rocker jeg så? Det kan ikke... Man kan bare ikke ind og fjæse ham. Men... Du har mit sort ham her. Er det? Det er den der Corrupted pack. Ja, ja, jeg skal ikke spille med Corrupted. Det er så grimt, det der Corrupted noget der. Så er der sort hvid med farver. Så spiller jeg med Corrupted. Okay. Vi har en femte hold med dem. Isko! Nøj, der er kønneskændet. Altså, han er... Alle big boys. Se, den er jo større end den der har på nu. Det er derfor, jeg gerne vil bruge den jo. Husk, det er værd. Det tog vi. Hey, der giver mig healing. Det er godt lige. Mange tak. Jeg tager lige den der med. Er det her den rigtige vej? Det ved jeg ikke. Ja. Yeah. Det var det. Big call killing game. Ej, nu kommer der en der folk, hamster. Folk skal ikke med. Det er vores. Ja, jeg holder ham ude. Lock dem af! Jeg har taget et portafor. Den der bil, den wickler godt nok meget. Hvorfor er de begyndt med det? Ja, bilerne. Ja. De hygger sgu. De har bare fået de hydraulics alle sammen, eller hvad der. Jeg er klar på, at jeg bygger en hurtig rampe. Det er faktisk det der, lige slår mig, at jeg har 3 slots fri og et midget. Jeg har droppet 2 slots. Du tager den her. Jeg har droppet en til til dig, køn. Okay. Ej, Bimse! Hvad nu? Ja, jeg er helt nu. Bimse! Nej, du har splittet os. Oh my god, Bimse. Ej. Jo, du har så. Kig bag dig. Oh my god. Nej, det er ikke mig. Nej, det er en anden så. Oh my god. Nå. Ja, der er vand nedover os. Det var altid noget. Det var ikke mig. Der er en, der har splittet os. Fordi jeg ældede den halv, og så ældede jeg den tilbage. Ja, det siger du jo. Det gjorde jeg. Og så er en af jer kommet til PX, den var... Fuck, en af PX, men... Så vi skal op i den her zone, og så kan vi skyde os. Arh, vi er med. Der er en helikopter, det må du ikke. Det må du ikke. Okay, måske lige til at komme ind med, så går det måske lige... Ja, det koster noget healing. Kom. Pås op, der er tagt på. Tak. Så du må op for din maps, vi skal op. Okay. Ej, du Bimse, du skulle have sagt, at tekst var max i stedet for. Ja, da. Du siger sådan noget hurtigere. Jamen, jeg tænker, du har en hjerne. Ja. Vi har den drømme at følge efter. Sådan noget for vores tingeringe, altså. Ja, det var rigtigt. Det var ikke mig. No. Der er pættet den ned til et HP, og så der får jeg... Okay. Okay, rolig. Okay, dreng. Så mange mats skal jeg heller ikke holde. Okay, tak. Jo. Tak. Så mange mats skal jeg tak.
tak. Vi holde lige med, var det flere mange tak. Jeg har to, ja. Lidt over 2k nu. Ja, flere mats her. Yes. Mange tak, mange tak. Ja. Fanden er lige nu frem så meget. Jeg ved det ikke, men jeg siger dig pænt tak, det gør det. Hvad fanden har vi lavet? Yes. Der er en, der er det er godt, man godt kan team i custom, uden at skabe noget ved det, hva'? Altså, vi har lidt mange, der følger op efter os. Kønne! Jamen, de skal dø! Unshop til kønne! Det skal de, for så kommer nogen lige op lige om lidt, og så... Jamen, det er det, vi er nødt til det. Vi er ked af det, men sådan er det. Aaaaaah! Åh, nej, jeg er derude her. Jeg er pænt godt. Jeg er så meget på kønne. Jeg bliver bukket meget, meget muligt. Ej, det er lidt uheldigt, jeg ikke har nogen. Ja. Han nok ham, der er en røg ned. Det er lidt ærgerligt, han... Ja. Hvem er ned? Han røg helt ned. Der er mange derovre. Men ham der... Kan man, den der ramte, så er der en af dem ned. Væk. Ja, 15. 25. Ja, kan vi bruge det til så meget? Han ramte 8 igen. 8. 30. Han ramte 50 skjold. I alt. Går ned. Han ramte 20 ved. Han er nok nice. Du gider ham på vej ned, så han ikke kunne bygge. Han er docked. Okay, I skal nok bruge en bounce at komme ned af, så I kan få de sidste kills sådan noget. Ja, jeg kan sætte en bounce, så... Jeg kan lægge noget loot her. Hvor er der en? Der er en af Unibeam med, hvad fanden er det for noget? Gør det ved ham. Du har en shockwave, hvis du er ind og op. Hvor fanden. Nå, Sjev, det får du ikke lov til. Åh, heldig, han ikke kommer ind. Det gør han der. Ej. Det er sagt for... Oh my... Det er sådan fordelen ved at have god våben. Og en controller. Han bruger fisk! Nej, det er cool, det er cool. Okay, han... Det er også ikke det der. Lorte controller. Med sit våben. Ja... Jamen, så får de... Get ready, bro! Ah, det får du ikke lov til, det. Det var lidt for sent, det der. Der dør, så er der 2-2. Nej, nej, ikke ham i. Nej, han vinder igen. Hvem? Crow Mountain. Han er lige igen på midground. Åh, okay, alle spiller bare low i det her, synes jeg. Ja. Hold skal lidt mere op. Vi skal core nogle vinder op, hej. Hvem er det, der vandt? Han vandt igen. Ja, det er også bare healing, ikke nogen shotgun. Ja, præcis. Jeg har også ikke lige forstået princippet. Nej, det synes jeg heller ikke helt. Prøv, hvis det var, vi skulle gøre det anderledes, ikke? Ja. Så skulle vi bare sagt, at vi fightede lige indtil, du ved, den sidste zone, den der lille zone kommer. Ja. Og så bare kalde spillet der, og ikke spille det færdigt. Og så er det den, der højst? Ja, på det tidspunkt, der vinder. Men der er alle alligevel, der er ikke særlig mange tilbage. Nej, men det var sådan, vi skulle gøre det. Ja. Vi kan altid gøre det igen. Ja. Det er sjovt nok, men det var lidt for meget med heal-off.